På Byggestart.dk er der funktioner, som sikrer dig et bedre overblik over din byggesag og gør det lettere at kommunikere med håndværkeren og modtage tilbud. Klik på Login og log på med de oplysninger, du har modtaget. Her findes de opgaver, som du har lavet en forespørgsel på. Du kan se de udvalgte håndværkere og se, hvordan de er bedømt af andre brugere. Du kan også se, om der er sket nyt i din sag, om der er kommet beskeder fra en eller flere af håndværkerne, eller om der er afgivet tilbud i din sag. Du vil også kunne se den opgavetekst, som er videre sendt til håndværkeren, og registrere dine egne private noter til den enkelte opgave. Nederst i opgavefeltet har du mulighed for at uploade relevante billeder til sagen. De vil blive tilgængelige for alle de håndværkere, der er udvalgt til netop denne opgave. For at se mere om den enkelte håndværker eller sende en besked til en af dem, klik på detaljer. Herfra får du adgang til håndværkerens profil og alle hans stamoplysninger, og du kan læse alle håndværkerens bedømmelser. Du kan her finde information om de tilbud, der er blevet sendt til dig. Ønsker du flere oplysninger fra tilbuddet, kan du altid åbne det direkte fra siden. Hvis tilbuddet passer dig, så kan du acceptere det direkte fra din side eller via vores mobilapp og give håndværkeren besked med det samme. Du kan også se, hvornår han har set din accept. Ønsker du ikke at gøre brug af tilbuddet, så kan du også afvise det herfra, så håndværkeren ved, at han kan gå videre med andre sager. Du kan også starte en dialog med håndværkeren, og du vil altid kunne tilgå jeres aftaler, uanset om du har kommunikeret med håndværkeren via siden her eller via vores mobilapp. Når håndværkeren kontakter dig, kan du se beskeden i beskedboksen. Når du holder dialogen og tilbudsafgivelsen her på siden, er du sikret, at alle jeres aftaler er samlet et sted og intet går tabt. Det sikrer både dig og håndværkeren bedst muligt, også når der skal afregnes. Husk at se vores video om brug af mobilapp. Her får du mulighed for at tage alle vores funktioner med på farten.